Thailand og Kambodja der skyder mod hinanden igen, og nu er intensiteten blevet endnu højere. Det er allerede gået over i kategorien åben væbnet konflikt. Ja, så efter måneder med spændinger mellem de to lande, detaljerne om årsagen kan du se i min video her. Derfra brød der i dag voldsomme ildkampe ud i Sisaket og Surinområderne i Thailand, og det hele startede i morges. Ifølge den thailandske militærrapport er der mistanke om, at kambodjanske soldater sneg sig ind over demarkationslinjen ved grænsen. Så Thailand sendte straks tropper, Kambodja svarede igen, og så var det i gang. Og Thaksin Shinawatra, Thailands tidligere premierminister, beskyldte Kambodja for at være den part, der angreb først. Ifølge Reuters blev mere end 300 soldater indsat på forskellige konfliktpunkter, og let artilleri samt BM-120 raketter var også allerede begyndt at blive brugt. Thailands F-16 kampfly var endda også allerede blevet indsat. Civile blev evakueret i stor skala, men desværre var der allerede faldet ofre. Ifølge rapporten fra Tenqueira, indtil jeg lavede denne video, blev det nævnt, at 9 thailandske borgere var døde, inklusive børn, og der var mere end 14 personer, der var blevet såret. Ja, videoer af eksplosionerne og angrebene er også allerede blevet spredt vidt og bredt på sociale medier. Det er bare at lede efter dem. Og i forbindelse med dette sagde den suspenderede thailandske premierminister Paetongtarn Shinawatra straks, hele verden må fordømme Kambodjas militære handlinger. Men så var mange af kommentarerne hånlige over ham. Mange siger, Vi ses, Hunsens nevø. eller Hehe, jeg tør virkelig ikke, det er jo din egen onkel. ingen støttede ham, og det her kan ske som en konsekvens af det telefonopkald, han havde med Hun Sen, som blev lækket. Hvor han dengang blev hørt kalde Hun Sen for onkel. Ja, i det hele taget var hans måde at tale på dengang, som om Thailand underordnede sig Kambodja, og det optagede opkald er også en af grundene til, at han nu er blevet suspenderet. Nå, det interessante er, ifølge mig, at denne konflikt kan eskalere sådan her også på grund af de kambodjanske soldater, der er blevet afhængige af sociale medier. Ja, så de kambodjanske soldater, for at få mange visninger, elsker virkelig at gå live, mens de skyder med deres våben. De viser frem, de viser deres militærudstyr frem. Det er tydeligt, at dette øger spændingen yderligere. Og faktisk har mange thailændere følt dette. Det er faktisk bare en konflikt mellem to familier, Shinawatra-familien og Hun-familien. Men ja, i sidste ende så er det stadig civile ofrene. Og Gud. Men hvad synes du? Skal vi diskutere denne optrapning af konflikten igen på YouTube mere detaljeret? Hvordan? Kommenter venligst.